Urinvejssystemet med hensyn til nyrerne. Nyrerne er placeret ved siden af rygsøjlen cirka midt i lænden. Nyrerne har blandt andet til opgave at rense blodet for affaldsstoffer og at regulere væske- og saltbalancen i organismen, samt sørge for den rette balance mellem syre og base i kroppen. I nyrebarken, den yderste bræmme af nyrevævet, findes over 1 million små filtre, hvis opgave er at udskille urenheder fra blodet. Normale nyrer filtrerer ca. 1800 liter væske per døgn, men udskiller kun omkring 1,5-2 liter per døgn. Udskillelsen af urinen er et resultat af førnævnte rensning og regulering. Det er meget vigtigt, at nyrerne fungerer optimalt, da det ellers kan medføre visse alvorlige lidelser som f.eks. forgiftninger i organismen, diverse gigtsygdomme, blodtrykslidelser med mere. Med hensyn til urinleder. Urinlederen transporterer urinen fra nyre til blære. Med hensyn til blæren. Blæren er en muskuløs pose, der kan indeholde ca. 0,5 liter urin, men som har en indbygget mekanisme, der indebærer, at trængen til vandladning melder sig, når blæren er ca. 1/3 liter fyldt. Med hensyn til lukkemusklen. Den indre glatte ringmuskel ved blærens udmunding er styret af sympatiske fibre. Denne muskel hindrer, at blæren tømmes, før trykket når et vist niveau. Den ydre ringmuskel, som er en ringformet tværstribemuskel, er viljestyret og kan forhindre vandladning, selv når den autonome kontrol forsøger at få vandladningen i gang. Refleksionen for lukkemusklen reflekterer til både den indre og ydre ringmuskel. Med hensyn til urinrør. Fra blæren udtømmes urinen gennem urinrøret, der hos mænd er langt, i det det går gennem penis, mens det hos kvinder er meget kortere. Det korte urinrør hos kvinder bevirker, at bakterier lettere trænger ind i blæren, og herfra spreder sig gennem urinlederne til nyrerne. Urinveje holistisk set. Nyrerne bærer livsenergien og vitaliteten. Ved sygdomme i nyrerne mangler kroppen ofte begge dele. Angst og frygt, enten på det bevidste eller ubevidste plan, påvirker nyrerne kraftigt. Nyre- og blæreproblemer påvirkes kraftigt af den blå farve, og samtidig kan områder på kroppen og typisk under øjnene også være blå som en manifestation af problemer i nyre og blære. Sansorganet til nyre er ørerne. Ved dårlig hørelse, betændelse i ører, væske i ører, tinnitus og andre ørelidelser arbejdes der på nyrerefleksionen. Hårets glans er også styret af nyrerne, så hårets udseende giver terapeuten et tegn på, om der kan være ubalance i nyrer og blære. Vinter og kulde er ofte ikke ret for dem, der har ubalancer i nyrer og blære.